Det er julemanden. Tak, lille ven. Mange tak. Nå, børn lille. Hvad ønsker I jer så til jul? Jeg ønsker mig en bog om biler. Jeg ønsker mig en Fortnite-t-shirt. Nej, det kan jeg godt skaffe. Ja. Kom her! Nå, har I været med artige børn i år? Ja, selvfølgelig. Det var godt. Så får I nogle masse julegaver. Ja, det er nogle artige børn. Ja, det var godt. Ikke det bare helt. Ja, det var vist en lille Fortnite-t-shirt. Juhi! Til dig. Ja, og her er din bog. Yeah, tak julemand! Ja, så er det til at vælge, at hjælpe mig. Ved du hvad, næste år, skal jeg have Svend. Nu Svend, ikke Svend! Nej! Svend! Du har hovedet dit sidste hår, julemand.